Det er sådan, når jeg starter på et billede, så starter jeg helt bevidst, uden at have nogen idéer. Det eneste, jeg ved, det er, at jeg har et meget sort lærred. Jeg maler på sort lærred. Og at der ikke sker noget, før jeg står foran lærredet. Det er jo meget omstændigt at sætte en ny, altså at bringe noget nyt ind i en kirke. Det er en meget omstændig proces, som jeg ikke kendte til på forhånd. Jeg skal fortælle om en alterudsmykning, jeg har lavet ned til Frederikskirken i Paris. Det var en opgave, som jeg fik i 2015. Der vidste jeg godt, at i en kirke, der sidder man jo ned hele tiden, og man kigger det samme sted hen alle sammen. Og da det her kirkerum i Frederikskirken jo er meget sådan enkelt og lyst, Ty Vass, der har tegnet kirken, meget sådan protestantisk kirke på den måde, så havde jeg sådan en, måske den eneste idé, jeg havde fra starten af, det var, at det skulle være et meget mørkt billede. Altså jeg synes, der skulle være et eller andet, der sådan netop kunne fange den her enkelhed i rummet. Der var mange unge mennesker i kirken, og jeg begyndte sådan at snakke med nogen og forestille mig, hvilke situationer de skulle komme i, og det kunne være alt muligt, ikke? Altså hvis man sidder som ung menneske og skal være alene i julen i Paris og savne familien, eller der er sket et eller andet alvorligt, eller der er sket noget lykkeligt. Altså jeg forestiller mig egentlig, at kirken sådan skulle rumme alle typer af følelser og situationer. Og det var også ligesom sådan et abstrakt krav, jeg lagde ind i billedet, stadig uden at vide, hvad det skulle forestille, eller hvilken historie det skulle fortælle. Så var det sådan lige den første dag, jeg gik i gang med billedet, at der var der sådan noget jazzmusik, sådan noget, hvor der var sådan en Ingemann-salme, der var blevet jazzificeret. Og så gik jeg hjem i vores reol, og så havde vi tilfældigvis en Ingemann-bog stående, som hedder Levnets bog. Og der fortæller han en helt fantastisk historie om, jeg ved ikke, en køkkenmedhjælper eller en stuepige eller sådan noget, som havde sådan stærke kræfter. Og hun havde sådan en leg med Ingemann, da han var sådan 7-8 år gammel, med at hun havde ham ned i en sæk om bag ved gården. Der var der sådan en brand. Og så sådan for at gøre legen sådan lidt mere dramatisk, så holdt hun ham så i det der sæk ud over branden der. Det var sådan farligt og dejligt, fordi kunne hun ligesom bære ham, ikke? Men samtidig så fik han den der fornemmelse af, at han vidste jo godt, hvad der var nede i brønden der, og fordi det var om aftenen, og det var stjerneklart, så vidste han godt, at stjernerne, de spejlede sig nede i brøndvandet der. Det der med, at han ligesom kunne se den rigtige stjernehimmel blive spejlet dernede, at der var noget fiktion, og der var en virkelighed. Og det gjorde simpelthen, at han bestemte sig til, at han ville blive digter. Så fandt jeg en salme, han havde skrevet, som hedder I fjerne kirketårne. Så faldt jeg over et vers i salmen, som lyder sådan her. Snart ruller ud den stille nat, sit skyggeflor over himlen, og den, som sidder mest forladt, ser op mod stjernevrimlen. Og gennem himmelsløret ud, der skinner øjne fuldt klare, mildt ser den kære Gud her ned med sin stjerneskare. Og det slog fuldkommen benene væk under mig. Fordi det at opfinde ordet skyggeflor, altså et blomstrende mørke, det er jo sådan et meget godt eksempel på, hvorfor B.S. Ingemann er malernes digter. Det jo nok skulle handle om, det her, det var jo nok noget med at finde et sted i Bibelen, som handler om lys og mørke. Og så fandt jeg så ud af, at der er jo en fuldkommen fantastisk scene med Jesus i Getsemane have. Og det var så det, jeg ligesom gav mig i kast med. Altså, jeg var jo interesseret i at på en eller anden måde få Ingemanns brønd med ind i billedet, selvom det slet ikke har noget sådan
direkte religiøst motiv i den her historie. Ingemanns brønd, at der var jo den her stjernehimmel, som spejlede sig ned i, så der skulle selvfølgelig være en stjernehimmel. Og på det tidspunkt var det så, at David Bowie, han udsendte sit sidste album. Han døde faktisk lige mens jeg stod og skulle i gang med det her med den her stjernehimmel. Og så da jeg åbnede det her store pladecover, så er der et stort foto fra NASA af stjernehimlen. Og det tog jeg ligesom et tegn. Og så begyndte jeg simpelthen at kopiere den her stjernehimmel over på mit eget billede. Alterscenen har jeg så lavet på den måde, at man ser det her bord her, og det er så lavet sådan lidt efter IKEA-princippet, at man, der er de ting, der skal til, for at man kan få et brød ud af det, men der er ikke et brød, men der er korn. Og der er ikke vin, men der er vindruer, og der er en meget smuk karaffel med vand i, der er livgivende vand. Og så er der helt nede til højre i billedet, så er der sådan en flaske olivenolie, fordi Getsemane have, eller Getsemane, det betyder oliepresse. Og det vil sige, det er hele den der association til oliven, er et gennemgående ting ved Getsemane have. Og derfor så står der en lille oliekande, og ved siden af oliekanden, der er der en lille olielampe. Så man kan sige, det her med lyset, det er altså stjernehimlen, og så er der et eller andet fiktivt lys, jeg har lagt over hele sceneriet, og så er der altså oliekanden. I hele den her nadverscene med alle de ting, som der skulle være i en nadver, uden at det var der, det gjorde selvfølgelig også, at jeg tænkte, der skal jo være et kors i sådan et billede, men jeg vil jo ikke male et kors. Den måde, man så ser et kors, det er, at der er to veje, der krydses. Det vil sige, det er en korsvej. Inde her midt i den her Getsemane have. Og derfra så ender man så op i stjernehimlen. Af en eller anden grund, så faldt jeg over et telt, som hedder Trespass, et mærke, der hedder Trespass, som åbenbart kun laver orange telte. Og så tænker jeg bare sådan, det må jeg kunne bruge til noget, det der telt der. Og så malede jeg det bare. Og så tænkte jeg, hvad pokker laver et telt i Getsemane have? Og så gik det så op for mig, at der er jo den her scene, hvor Jesus har disciplerne med en, og nogle disciple med en i haven, hvor han så beder mig om lige at vente på, at han skal op og bede til Gud. Og så siger han, nu bliver I her, og I skal bare passe på, at der ikke sker noget, og I må ikke falde i søvn. Og Jesus går så op og beder til Gud, og er væk ret lang tid. Og så da han kommer ned, så er de faldet i søvn. Og så bliver han sur, og så siger han, at jeg sagde jo, at I ikke skulle falde i søvn. Og så bliver han så nødt til at gå op og bede lidt mere, så går han op igen, og der sker selvfølgelig fuldkommen det samme. Og så tænker jeg, jamen så er teltet jo meget velplaceret her, fordi så er de stadig ikke ligget og sove. Noget, der så ligesom kom oveni, det fandt jeg ud af, at på det tidspunkt der når man gik ned under broerne ved scenen, og man så alle de hjemløse, så boede de lige præcis det der telt der. Så da de første unge mennesker kom ind i kirken der, så var de helt overbevist om, at det var fordi, jeg havde set de hjemløses telte i Paris. Men det var altså totalt held, eller intuition, eller måske har jeg lagt mærke til dem, eller det ved jeg ikke. Men for mig var det først og fremmest en malerisk pointe. Jeg har jo været meget bevidst om, at billedet skulle ses i en dansk kirke, men uden for Danmark. Så har jeg stillet de her, der står 13 tomme vinglas. Der står ligesom 12 her, og så står der et lidt langt væk. Men på hver anden af de der glas der har jeg så skiftet en af den grønne stribe ud med en hvid, og en med en blå. Så når man ser ned i de der glas der, så ser man skiftevis Dannebrog og trikoloren. Kirkerummet er noget, som jeg virkelig holder af, og som jeg godt kan lide at opholde mig i. Altså på alle niveauer, vil jeg sige. Ikke? Altså, jeg kan godt lide det der med, at man er tvunget til eftertænksomhed og til ikke at sige noget. Og, altså, der er en eller anden ro, som man måske kan have lidt svært ved at finde i sin dagligdag.